tidspunkt, fordi der var så mange sådan mennesker. Ja, der var sådan en gruppe på 2 til 4 år, ja. Og der er de 2 børnehavegrupper. De er, altså det er fra 4 op til skolealderen, ja. Det er ikke sådan, at man kommer igennem alle 4 timer. Ja, altså, når jeg starter på den der 2 til 4 år, ikke? Det er, når man kommer ind, og så tager man. Det var det, at jeg var sådan, at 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 det var det, at jeg var sådan,